første gang vi kom herind til butikken, hvad var du sådan det første, du egentlig sådan tænkte? Jamen, det første, jeg tænkte, det var deres udbutik. Og der stod et stort rødt æg i plastik. Og ja, der stod frisant på hele facaden, men du kan lige stille se i den i gaden her, vi er i, at det er nordisk stil ud fra os. Altså, det er en stor hvid bygning, der er ja, emmer af Norden, og den er etableret i, hvad var det, 78 allerede åbnet hernede. Så det er egentlig, altså, så der må jo egentlig have været, der er jo åbenbart, så synes jeg, et marked for det. Altså, der er folk, der gider at købe, altså designermøbler hernede. Men det er jo egentlig sjovt egentlig at vide, sådan, hvem egentlig det måtte være, der egentlig køber dem her møbler. Ja, om det er alle, om det er alle klasser, eller det er den helt høje klasse, eller hvor mange der har råd til det. Ja. Fordi at, umiddelbart, så tror jeg da, at prisen, som vi i hvert fald kunne forstå på general manager oppe ved Lego, Michael Ebsen, at det er jo, at selvom det er Lego hernede, så er det samme pris hernede, som det er hjemme i Danmark på Lego. Som om møblerne også har den samme pris. Det var i hvert fald det, vi, altså det var også det, som man, jeg havde fundet ud af med den der udstilling til Mosul. Der var ikke nogen stor prisforskel, om det var i Danmark, eller om det var hernede. Ja, fordi så blev der nogle ting, der blev taget med over grænsen. Ja, så det der, hvor det folk, de fyldte container og bare importerede sådan. Så det skal vi have fundet ud af. Vi skal ud og spurgt eksperimenten om. Ja. Hvem er egentlig er der kunde? Er der andre ting, sådan noget, som du tænker, at der har noget besøgning? Altså med nordisk design, er det noget med, at man siger, at vi kan se det på hus og sådan noget? Altså umiddelbart sådan, ligesom når vi kigger ud, så kan vi jo tydeligt se, at der er altså murstenshus, som vi kender derhjemme, og de kører tegl, altså godt nok med en lille smule anderledes design og betagrykning end den, som vi kender, men... Når vi kommer ind i det kvarter her, som ja. Jeg snakkede med Steffen om, så er det jo lidt et hipsterkvarter. Der er meget nordisk, der er meget vestligt herinde. Jeg tror, de, og det kan du også se på restauranterne, det er ikke kimchi og Korean barbecue, de sidder og serverer. Så vi er nok i en nyere bydel, hvor de synes, at Vesten er lidt sjovere og gerne vil leve Vesten. Men der var jo også en del butik faktisk, der stadigvæk solgte det her traditionelle mad. Men det var bare måske mere det designmæssigt, at de var mere inspireret af. Jeg synes, det var ja, behageligt. Jo, men du kunne også se det med det samme, vi kom ind i kunne se på husene, at der begyndte at være nordisk stil, og det var trappeklædninger, og det var... Ja. Der er runde linjer, ligesom der er på de danske møbler. Det er ikke sådan noget firkantet noget. Det er bløde kurver, og ja, kunne sagtens se, det var et andet sted, det var. Vi har så været her med Fritz Hansen for at snakke med Inspirien omkring salget af deres produkter, som er dansk design, også fra Norden af Skandinavien. Og der fandt vi ud af, at deres målgruppe som set er nye, unge, gifte par, som er på vej til at flytte i boliger, hvor der er sådan lige mange møbler. Og grunden til, at de vælger, der er dem her møbler her, og altså den design, der er, det er på grund af, at det er cozy og det er simpelt. Det er åbenbart noget, som er en stor trend til, fordi de kan opleve, eller de oplever i hvert fald på et år, at de har større salg nu, og der er en større efterspørgsel på dansk designmøbler. Priserne er nogenlunde det samme som hjemme i Danmark, hvor der er sådan, at der måske er 500.000 kroners forskel, som nok er grundet til moms, som vi har derhjemme i Danmark, hvor at hernede i Sydøen, hvor der er nækshøj. Scandinavian furniture design is based on functionalism and minimalism in all this thing, couple of hundred years of inspired by Bauhaus sometimes, then Viking mind. They need something, so needless, they needed something. Then only few material like wood and stone or something, so they could only use that kind of, you know, few material and use it for a long time, functionally. So that makes, you know, Scandinavian, typically Danish design, furniture, they have kept that mind still. Today, I believe. Then suddenly, the global, including United States and UK, they understand
that there is a different design than they knew, like Renaissance or Baroque or something. There's another quality, another value in Scandinavia. So the fair in New York Fair in 1940, 1950, the pop-up Scandinavian design, they shocked. Wow, only few lines, you know, combined, you know, to make the chair and to make that kind of table and perfectly functional. Then they, you know, knew another design that getting popular and popular and popular. Finally, Korean the culture adapted that kind of norm from the Denmark, Scandinavia. How does, when you see Scandinavian design with Korean eyes, what is it that is different? What is Korean design, and how is that different to Danish design? Or Scandinavian design? The accessory, adornment, add something. The Korean design typically, you know, add something, then, you know, reduce. But the, like I said, the Finnu, they started from zero. So some designers started from 100%, so minorly. Mining, you know, reduce something, but some designer from the zero, so added something. That's a different, that makes a difference. That's why more simpler, looks simpler. And so the appealing thing feeling for things, feeling for thing, lighter, you know, the thinner, that kind of feeling. Simplicity. Simplicity. Mm-hmm. Simpler. That makes it different.